efter dit fede svin. Hvis du gerne vil se din familie igen, så gør du klogt i at samarbejde. Er det forstået? Er jeg taget til fange? Er det forstået? Ja, man kan jo ikke vide, om det var en polterappen eller et eller andet sjovt arrangement. Hold din eller... kæft. Så når det der kamera begynder at rulle, så fortæller din familie, det er de store sæder, de skal finde frem. Hvis de nogensinde vil se dig i liv igen. Er du med? Skal vi lave film? Hey, fatter du overhovedet alvoren af det her? Ja. I kigger på hovedrolleindehaveren af Trille-Trolle-revyen 2 år i træk. Altså, jeg kan græde på kommando og alt muligt. Det handler om, det er, kan man komme helt ind i rollen som gidsel? Ved I hvad? Det tror jeg faktisk godt, det kan. Så bare kør. Hallo? Hvad fuck laver han? Nej! Fuck sker der? Hjælp mig! Jeg er fanget ved disse rædsomme mennesker. Okay, det er lort, det kan jeg godt se det. Kan vi lige gøre det igen? Jeg er taget til fange. Klokken den er Jeg er taget til fange. Og hvis I ikke samarbejder? Så slår de mig ihjel. Jeg har ikke været på toilettet i 16 timer. Jeg har brug for noget bedre motivation. Jeg kan ikke... Altså... Klokken var 07:34. Da jeg gik ud af døren... Nu kommer du fucking til sagen! Prøv at høre, hvis det her det skal filmes, og jeg skal i fjernsyn, så skal det sgu da gøres ordentligt. Hvorfor kan du ikke opføre dig som en fucking ordentlig gidsel? Hvad? Jamen, jeg ved sgu da ikke, hvordan en gidsel opfører sig normalt. Det er sgu da første gang, jeg tager det. Hold da fucking kæft, du gør! Okay, det er fint. Stop med det der. Martin, det er rigeligt. Martin. Du skal fucking ikke kalde mig Martin. Hvad fuck er det, du laver? Hvad tror du, der sker, når han slipper fri, og du genbanker ham på den måde? Ja, hvad tror du, der sker bare, René? Jeg er så pisse dårlig til navn. Jeg skal nok lade være med at sladre, hvis det Luk nu røven. Det er din fucking hue af. Hvad snakker du om? Tag den fucking af. Gå ved at fucking nej. Tag den fucking af. Du vil bare lade mig tage din egen hue af. Tag den fucking hue af nu. Eller hvad? Vil du fucking skyde mig? Jeg har sgu da også en pistol, din spasser. Når du tænker, det er et skyde. Gutter? Hallo? Hallo?